Jeg tror, der er sådan en udbredt misforståelse omkring, at det der med at arbejde med sig selv, at det er bare lige noget, vi gør i en periode, og så er vi nok over det. Så behøver vi ikke sidde der og grave i navlen mere, vel? Og sådan foregår det altså ikke. Du bliver virkelig, virkelig skuffet, hvis du bare tænker, nu gør jeg lige det her i 3 uger, eller et par måneder, eller et halvt år, eller et år, og så gider jeg satme ikke den chance mere. Vel, det er jo ikke sådan, det foregår. Du er sammen med dig selv hele tiden, med dine tanker, med dine følelser, med din sind, med dit sjæl. Du er jo sammen med dig selv hele tiden. Og der er hele tiden et eller andet at arbejde med, og det betyder jo ikke, at så er jeg bare, så bliver jeg fraværende omkring mit liv, fordi jeg skal sidde der og grave min navle hele tiden. Nej, men du misforstår også, hvis du tror, du bare sådan intens kan sidde og grave i noget, og så er der ikke noget arbejde bagefter. Det er i hvert fald en misforståelse. Altså personlig udvikling, det er vejen og gaven til at generere overskud og glæde og indre ro og indre trivsel og mental trivsel. Det er the way, altså det er døren, du er nødt til at åbne og få kigget på, hvad det er, det handler om i dig. Og det er jo ikke bare noget, du så, nu er jeg over det. Altså sådan fungerer det virkelig ikke. Det bedste, du kan gøre for dig selv, det er at stille dig selv i en position, hvor du kan arbejde med dig selv omkring det, ongoing, hele tiden. Hele tiden være i refleksion, hele tiden være i en proces. Det er ikke det, at du kommer i mål, der er så vigtigt. Det er det, at du har en proces omkring dig selv, der udvikler det. PT arbejder jeg mega meget med mit nervesystem omkring nogle ting. Og det er jo noget, jeg er nødt til hele tiden at være bevidst om, at hvad aktiverer lige det her? Fordi det er så vigtigt for mig ikke at lade mit nervesystem blive min personlighed, men at jeg faktisk har en aktiv styring på, hvem jeg vil være, og hvordan jeg vil håndtere mine problemer. Og så synes jeg, det mest ærgerlige, det er at sidde og have en hverdag, hvor man sidder og tænker, jamen, jeg får det meget bedre, når bare jeg har skiftet arbejde, jeg er kommet på ferie, jeg har flyttet bolig, jeg har fundet den rigtige kæreste, mine børn er blevet større, et eller andet. Altså hvis det er det, du tror, der skal til for, at alting bliver bedre, når det der sker, så kommer du virkelig til at plumpe i det, at det bliver dit mønster, at du tror hele tiden, der er noget uden for dig, der skal sørge for, at du får det godt inde i dig. Og det er ikke sådan, tingene hænger sammen. Det bliver en evig kamp, og nok også derfor, vores stresskurve er så kraftigt stigende, fordi det giver simpelthen ikke den trivsel, alle jagter og løber efter. Alle jagter og løber efter lykke og succes. Ellers så forstår jeg faktisk ikke, hvad det er, vi har gang i. Men hvis vi begynder at kigge på, så hvis jeg virkelig skulle begynde at gøre det her anderledes, fordi jeg hellere vil have det godt inde i mig, end jeg har brug for alt det andet uden for mig, hvad er det så, der skal til for, at du har det godt inde i dig? Det er jo det, du